Det fortælles i Kina, at der engang for tusinder af år siden levede en abekonge ved navn Sun Wukong. Han havde sit rige på blomster og frugtbjerget, og han var både stærkere og mere snedig end de andre himmelske kejsere og konger, der fandtes på den tid. Forresten elskede abekongen at drille de himmelske majestæter, når han kunne komme til det. Vandfaldsgrotten i blomster- og frugtbjerget, og det er netop her abekongen Sun Wukong bor sammen med alle de andre aber. Og der kommer han selv springende. Nu kan I godt begynde på øvelsen, råber abekongen. De små aber bliver trænet i at kæmpe, for at de kan lære at forsvare sig, hvis nogen skulle finde på at angribe blomster- og frugtbjerget. Jeg vil også være med. Se nu mig, råber abekongen. Abekongen elsker at lege med sit våben, men han har bare et problem. Han er nemlig så stærk, at alle våben bryder sammen imellem hænderne på ham. Den gamle abe fortæller, at der helt nede på havets bund findes et våben, som er stærk nok til abekongen. Nå ja, når jeg kan fare op i himlen og ind i jorden, så kan jeg vel også tage ned til havets bund. Den gamle abe forklarer, at han bare skal følge vandfaldet, indtil han kommer helt ned til dragekongens slot på bunden af havet. Der skal han nok få sig et våben, han kan lide. Det lyder herligt. Vent her, jeg er snart tilbage. Nede på bunden af havet bliver abekongen standset af to af dragekongens vagter, som er ude at patruljere. Men abekongen lader sig ikke skræmme væk af en sølle skildpadde og en lille reje. Afsted med dig, din padde.
Jeg skal ind til dragekongen. Her har vi igen regnen med storhedsvanvid. På ryggen af skildpadden ankommer abekongen om sider til dragekongens slot. Store konge, der kommer en abe. Smid den ud. Goddag, kære nabo, siger abekongen og forklarer den gamle drage, hvorfor han er kommet. Du skulle vel ikke have et ordentligt våben, spørger han. Den gamle dragekonge synes, det er noget underligt noget at komme og bede om. Men han beordrer alligevel sine folk til at bringe et velvoksent spyd. Men da abekongen får spydet i hånden, siger han, kalder du den pind her for et våben? Så giver dragekongen ordre til at hente et langskaftet sværd, der vejer 3.600 pund. Men også det er alt for let for abekongen. Han smider det fra sig uden overhovedet at prøve det. Jamen, vi har da et, der er tungere, griner dragen, for han er sikker på, at aben ikke kan løfte det. Så bliver der hentet et spyd, der vejer 7.200 pund, og det er temmelig meget. Ganske vist bedre end sværet, men ikke lige, hvad abekongen havde tænkt sig. Dragekongen er næsten ved at tro, at det er ham, der er blevet tosset, for sådan noget har han aldrig oplevet før. Findes der virkelig ikke et ordentligt våben i det her vandhul, spørger aben. Men så får statsministerskildpadden pludselig en god idé. Han foreslår dragekongen at give abekongen en helt umulig opgave, nemlig at lade ham tage den store søjle, der bærer himlen. Dragekongen siger til abekongen, det er den store søjle, som guderne brugte til at holde havet nede med for mange tusind år siden, da den store syndflod hærgede. Hvis du kan tage den, så må du gerne beholde den. Bag. Abekongen er henrykt for sit nye våben.
Han har aldrig set noget så pragtfuldt. Sikke dog en skat. Men han synes alligevel, den er lidt for stor og uhåndterlig. Så derfor forvandler han den til en størrelse, der passer ham bedre. Abekongens nye våben er i virkeligheden en magisk stang, som altid gør lige, hvad dens ejer ønsker, og kan forvandle sig til hvad som helst. Den vejer 18 tons og kaldes for kniblen med guldspidsen. Abekongen hopper op til dragekongen igen for at sige pænt tak for våbnet. Men dragekongen er aldeles rasende og vil have, at han skal aflevere det igen. Nej, det er tavligt, svarer abekongen. Du kan da ikke sådan bryde dit løfte. Forresten får du den ikke igen. Forbandede abe! Jeg klager til den himmelske kejser, så skal du nok makke ret. Dragekongen tager hen til kejseren og påstår, at abekongen har tyvstjålet det magiske våben. Han glemmer helt at fortælle, at det var ham selv, der gav det til abekongen. Hjælp mig, deres himmelske majestæt. Mens den himmelske kejser spekulerer på, hvad han skal stille op, kommer den gyldne stjernes gud og fortæller ham, at abekongen er 500 år gammel og har overnaturlige kræfter. Den himmelske kejser beslutter, at han vil sende sin himmelske hær afsted for at bekæmpe abekongen. Og han giver prins Li ordre til at lede hæren. Men den gyldne stjernes gud synes, det er en dårlig idé at bruge magt. Han foreslår, at de i stedet for skal narre abekongen til helt frivilligt at komme op i himlen og så holde opsyn med ham der. Hvad er dog det? Spørger alle de små aber nysgerrigt. Netop da abekongen er ved at vise den magiske stang frem, ankommer den gyldne stjernes gud til blomster- og frugtbjerget. Hent ham lige herhen, siger abekongen. Hvem er du? Spørger aberne. Jeg er stjerneguden, og jeg vil tale med abekongen. Uden kongens ordre kommer ingen ind. Kongen vil gerne se ham. Kom bare med ham.
Den gyldne stjernes gud fortæller abekongen, at den himmelske kejser indbyder ham til et besøg i himlen. Jamen, hvad skulle jeg dog derop for, spørger abekongen. For at blive minister, svarer guden. Men det gider abekongen ærligt talt ikke. Jamen, er du da slet ikke klar over, hvor guddommeligt og himmelsk der er oppe i himlen, spørger den gyldne stjernes gud. Der er guld overalt på den himmelske jord, og en mælkevej af sølv, og den smukkeste regnbue, man kan tænke sig. Det kan abekongen alligevel ikke stå for, og alle de små aber er helt syge efter at komme med. Men abekongen siger til dem, at de skal blive hjemme og fortsætte deres våbentræning. Så slår han en af sine utrolige kolbøtter i luften, og afsted går det mod himlen. Hvor blev han af? Han er allerede taget afsted. Skynd dig. Vent på mig. Abekongen ankommer til himlens sydport, bliver han mødt af en rasende vagtpost, som ikke vil lade ham komme videre. Så bliver abekongen sur, for hvad er meningen med først at invitere ham, og så nægte ham at komme ind? Det er meget, meget uhøfligt. Skrub til side, i pralhalse. Han skal lige til at begynde at slås med vagten, da den gyldne stjernes gud kommer farende. Hør, din gamle nar, hvad er det for en måde at behandle en gæst på? Ja, undskyld, men vagten kender dem jo ikke, herre abekongen. Til side, vis respekt for hans nåde, abekongen, råber guden. Op til paladset beder den gyldne stjernes gud abekongen om at vente et øjeblik, mens han går ind for at fortælle kejseren, at de er kommet. Imens underholder abekongen sig lidt med de frygtelige alvorlige vagter. Lad blot abekongen komme, siger kejseren. Hvor blev han dog af?
Abekongen har helt glemt kejseren. Han morer sig pragtfuldt med at drille vagtposterne, som overhovedet ikke synes, det er sjovt. Kejseren venter. Skynd dem. Hvor er den gamle kejserfyr? I paladset. Kom nu. Prins Li beordrer abekongen at falde på knæ for kejseren. Men abekongen vil ikke falde på knæ for nogen som helst. Så går den gyldne stjernes gud op til kejserens trone og foreslår, at abekongen bliver udnævnt til kejserlig hesteassistent, så man kan holde ordentlig opsyn med ham og forhindre ham i at lave flere gale streger. Er jobbet som hesteassistent ledigt, spørger kejseren. Ja, det er det. Godt. Lad ham blive hesteassistent og før ham så ud. Hvad laver en hesteassistent, spørger abekongen interesseret, og får at vide, at han skal holde opsyn med 1000 kejserlige heste. Det er en overordentlig vigtig post, siger stjerneguden. Tillykke med den store, store ære, siger guden. Den himmelske kejser befaler derefter ministeren for de kejserlige stalle at holde nøje opsyn med abekongen og sørge for, at han ikke laver gale streger. Abekongen ankommer nu til sin stilling som hesteassistent i de kejserlige stalle. Hvad ligger I der og roder for, spørger han de ærbødige tjenere. Rejs jer dog op. Den gamle beder abekongen om at inspicere stallene. Abekongen bliver højst forbavset, da han ser, at alle hestene står bundet. Så det første, han gør, er at slippe dem løs, så de kan springe rundt og more sig, som de har lyst. Thank you.
De himmelske staldkale synes godt om abekongens måde at opdrætte hestene på og kommer hen for at ønske tillykke. Men i det samme dukker ministeren for de kejserlige stalle op. Først bliver ministeren rasende over, at abekongen ikke kommer ud for at byde ham velkommen. Han føler sig nemlig som en meget, meget vigtig person. Derefter bliver han skorphysterisk over, at alle hestene er sluppet løs. Hvad bilder du dig ind at komme her og genere hestene? Hvis der mangler bare så meget som én hest, får du kappet hovedet af, siger ministeren. Din frække tingest, skal du blande dig i mine sager? Hesteministeren fortæller så, at det er kejseren selv, der har beordret ham til at holde øje med abekongen. Nu forstår abekongen, at han er blevet snydt og bedraget, og at han kun er inviteret op til himlen, for at kejseren kan få ham i sin magt. Men det skal blive løgn. I raseri over, at han er blevet narret af kejseren, smadrer han de kejserlige stalle. Vagten rapporterer straks til kejseren, at abekongen har ødelagt stallene og nu er taget tilbage til Blomster- og Frugtbjerget. Den himmelske kejser har mest lyst til at give sin herre ordre til at tage abekongen til fange, men den gyldne stjernes gud er en meget forsigtig gammel fyr, og han synes, de skal prøve med endnu en list. Prins Li er derimod meget krigerisk og kræver vold og undertrykkelse, så han foreslår, at der bliver sendt en hær afsted mod den irriterende abe. Prins Li og den gyldne stjernes gud skændes højlydt og længe, men enige kan de ikke blive. Den himmelske kejser hører forvirret på skænderiet. I det samme kommer en vagt ind og fortæller, at abekongen har udnævnt sig selv til himlens store vismand og den himmelske kejsers ligemand. Den himmelske kejser bliver så vred over, at sådan en fræk lille abe tror, at han er lige så klog som kejseren, at han straks sender sin hær ud for at bekæmpe ham. Hjemme på Blomster- og Frugtbjerget er abekongen imens i fuld gang med at træne sine aber i kampteknik, så de kan være parat til at forsvare sig mod den himmelske kejsers tropper.
himmelske kejser beordrer prins Lee til at drage til Blomster- og Frugtbjerget og tage abekongen til fange. Den store kampgud skal lede angrebsstyrkerne. Du får en løjerlig starut, spørger abekongen. I det sjov, sjov, der mange hov. Din lille behårede abekat, du er ikke stærkere end min ene lille finger. Prins Lee sender derefter sin søn, Notcha, afsted for at kæmpe mod abekongen. Sådan en sød lille nuttebasse, dig nænder jeg næsten ikke at slås med, siger abekongen. Pas på, hvad du siger. Du kender ikke mig, og så denne her. Gå hjem til din far og sig, at han skal anerkende mig som sin ligemand. Ellers ødelægger jeg hans tempel. Thank you.
Jeg skal jævne dit elendige frugt- og blomsterbjerg med jorden, råber prins Li. Det bliver skægt, siger abekongen. Kom bare og prøv. Jeg venter her på dig. Fortæller den himmelske kejser, at alle hans krigskunster er mislykkedes, fordi abekongen har overnaturlige kræfter. Der må sendes forstærkninger, hvis det virkelig skal lykkes at knuse ham. Den himmelske kejser er meget utilfreds med de dårlige nyheder, og han ved ikke rigtigt, hvad han skal stille op. 还要天兵。 Der er brug for mange forstærkninger, siger prins Li. Den gyldne stjernes gud er som sædvanlig uenig med prins Li. Han tror ikke på, at en stor hær er nok til at overvinde abekongen,
Men prins Li holder på sit. Han er en modbydelig abekat. Han skal udryddes. Skal vi nu ikke alligevel slutte fred med ham? Hvis vi nu kalder ham for en hellig abe og lader ham blive heroppe, så undgår vi de forfærdelige kampe. Ja, men han vil sikkert stadig lave ulykker. Mon ikke. Vi bliver nødt til at udrydde ham. Deres majestæt, det går ikke. Jeg synes, det er en bedre idé at sætte abekongen i husarrest heroppe. Den himmelske kejser bestemmer sig nu for tredje gang til at rette sig efter den gyldne stjernes gud, og giver ham derfor ordre til at tage ned til blomster- og frugtbjerge for at lokke abekongen op til himlen. Den gyldne stjernes gud tager straks afsted. Mens den himmelske kejser udpønser lumske planer for abekongen, ånder alt som sædvanlig fred og idyl hjemme på blomster- og frugtbjerget i abekongen Sun Wukongs rige. Store konge, store konge, råber den lille abe. Vi har fanget en farlig spion. Men det er som end bare den gyldne stjernes gud. Nå, det er bare dig igen, siger abekongen. Jeg kommer fra jadekejseren, siger guden. Jeg kender virkelig ingen jadekejser, siger abekongen. Hør nu her.
Jadekejseren har straffet hesteministeren, fordi han fornærmede dem, siger stjerneguden. Og så prøver han at overtale abekongen til at følge med op i himlen igen og lover ham alverdens herligheder som belønning. Denne gang lader abekongen sig ikke så let at overtale. Han er ganske ligeglad med stjernegudens sludder og har ikke den fjerneste lyst til at blive kaldt for en hellig abe. Men så får den gyldne stjernes gud en ny idé til at lokke abekongen med sig. Han giver sig til at beundre blomster og frugtbjerget og fortsætter så med at fortælle om ferskenhavens utrolige skønhed. Hvilken ferskenhave, spørger abekongen. Kejserindens ferskenhave, naturligvis, siger stjerneguden, og fortæller, hvor vidunderligt der er. Ja, der er tusind gange skønnere end på blomster- og frugtbjerget, siger han. Nu kan abekongen alligevel ikke lade være med at blive interesseret. Den gyldne stjernes gud fortæller ham, at den himmelske kejser har tænkt sig at udnævne abekongen til ferskenhavens overvagtmester. Og abekongen bliver nu så nysgerrig, at han beslutter sig til at tage dig op lige med det samme. I den store kejserlige festsal bliver abekongen udnævnt til himlens vismand og ferskenhavens overvagtmester. Og så skynder han sig ned for at passe sit nye arbejde i kejserindens ferskenhave. Velkommen, deres herlighed, siger gartneren, der er jordens ånd. Vis mig nu ferskenhaven, siger abekongen. Vent på mig. Darsen!
Jordens ånd viser nu abekongen en række ferskentræer, som kun blomster og får frugter en gang hver 3000 år. Hvis man spiser sådan en fersken, så får man evig ungdom. Bare en fersken, spørger abekongen. Ja, lige netop. Man får evig ungdom, ligesom mig. Så viser jordens ånd ham en anden række ferskentræer. De blomstrer og bærer frugt en gang hver 6000 år. Og hvis man spiser en fersken fra et af disse træer, så bliver man straks udødelig. Abekongen får stor lyst til at smage sådan en fersken. Han skal lige til at plukke en, da jordens ånd giver sig til at råbe og skrige og sige, at det må han endelig ikke. Nej, nej. For alle fersknerne skal bruges til kejserindens store festmiddag, og det er strengt forbudt at plukke dem til andet. Så vær nu rar at komme ned fra det træ igen, her overvagtmester. Så skal de få endnu mere utrolige ferskner at se. Okay, så vis mig dem. Det er træer, der kun blomstrer og bærer frugt en gang hver 9000 år. Abekongen er efterhånden træt af at høre på jordåndens kedsommelige snak, så han siger, tak for sluderen, smut du nu bare ned i jorden igen. Og så skynder han sig videre, inden den gamle når at svare ham. Der kan da vist ikke ske noget ved, at jeg smager lidt på varerne. Jeg tager bare lige en enkelt. Imens er kejserinden ved at forberede sin store fest og har sendt 7 alfer afsted for at plukke de guddommelige ferskner. Thank you.
Da alferne kommer til ferskenhavens port, møder de jordens ånd. De fortæller ham, at de blev sendt ud for at plukke ferskner til kejserinden. Jordens ånd siger til alferne, at ferskenhaven nu er bevogtet af den hellige abe, og de må ikke plukke ferskner uden hans tilladelse. Men alferne bliver fornærmede. De har sandelig ikke tænkt sig at spørge nogen hellig abe om lov, så de går bare lige ind i ferskenhaven. Hvor er jeg altid uheldig. Det var dog sært. Der mangler en fersken. Det er sikkert dig, der har plukket den. Nej, det er dig. Kom herover og se nogle store ferskner. Alferne opdager abekongen, bliver de meget forbavsede. Men de fortæller ham alligevel, at det er kejserinden, der har sendt dem ud for at hente ferskner til hendes store fest, og som kun de allerfornemmeste bliver inviteret med til. Abekongen spørger dem, hvem der er inviteret. Alferne remser navnene op på alle de indbudte guddomme fra himlen og fra jorden. Og hvad med mig? Da abekongen hører, at dragekongen er inviteret, men ikke ham selv, den hellige abe, bliver han afmægtig rasende og giver sig til at skælde og smælde. Men alferne gør bare nar af ham. Vi har virkelig ikke hørt om nogen hellig abe, siger de og griner. Nu forstår abekongen, at han er blevet narret igen, og at han bare er blevet lokket op til ferskenhaven, for at den himmelske kejser kan få fred for hans abekattestreger. Det skal han ikke slippe godt fra, tænker abekongen. Alferne bliver bange og prøver at slippe væk. Men abekongen holder dem fast i luften ved hjælp af sin trolddomskraft, og så tager han selv afsted til paladset.
Da han kommer til paladset, gør han sig usynlig og smutter ind i den store festsal, hvor der er ved at blive pyntet og dækket op med lækkerier. Abekongen plukker en tot hår fra sit hoved og forvandler det til en sværm af soveinsekter, der får alle de himmelske tjenere til at falde pladask i søvn. Nå, du gamle jadekejser. Selvom du helt har glemt at invitere mig, så er det mig, der sidder på hæderspladsen nu. Jeg er tørstig. Skænk mig noget vin. Jadekejseren har givet dig titlen Den Hellige Abe. Hvilken hellig abe? Sikkert noget sludder. Nå, du lille jadekejser, kan du så se, jeg klarer den? Skulle vi så se at få gang i festen, hva? Kom med noget vin. Kom nærmere, kære børn, og få jer noget vin. Nej, forresten. Jeg tror, jeg tager det hele med hjem. Så kan jeg holde fest med alle de små aber, og så kan I have det så godt.
Abekongen fremtryller en praktisk sæk, som kan rumme al vinen og frugten fra festen. Så, du lille jadekejser. Det var vel nok hyggelig at være med til festen. Abekongen er blevet temmelig beruset af den guddommelige vin, så på vejen hjem til blomster- og frugtbjerget farer han vild. Pludselig står han foran den grotte, der tilhører den mystiske gud, og beslutter sig til at se sig lidt omkring. Her ser jo nydeligt ud. Gad vist, hvad der er her. Gamle mand! Kom frit frem! Hvor er den gamle mand dog henne? I denne grotte fremstiller den mystiske gud sine udødelighedspiller. Her står ovnen, som pillerne bliver lavet i. Piller til hans majestæt, den himmelske kejser. Selvom det ikke er mine piller, så kan jeg vel godt lige smage en gang.
Hey, ydig lav er. Da abekongen har spist alle udødelighedspillerne og er blevet nogenlunde ædru igen, kommer han i tanker om, at han jo egentlig var på vej tilbage til Blomster- og Frugtbjerget for at holde en stor fest for de små aber. Var det ikke pænt af jadekejseren at give os alle de her lækkerier? Han er nu en flink fyr. Værsgo og spis. De er ikke så dårlige, de ferskner. De små aber går henrygte i gang med at smage på de overlækre ferskner, som var specielt beregnet til gæsterne ved kejserindens store fest. Ved synet af de tomme borde og de sovende tjenere i den store festsal, ryster kejserinden af raseri. I det samme kommer alferne tilbage, som blev sendt ud for at plukke ferskner. De fortæller grædende, at abekongen har spist af de guddommelige ferskner, og desuden fornærmet både den himmelske kejser og kejserinden. Den forbandede abe! Kejseren er hvidglødende af raseri, og kejserinden forlanger, at han hævner abekongens frækheder.
启奏万岁。Den mystiske gud kommer også for at fortælle om den skændsel, der har overgået det hellige pillekammer. Han fortæller, at abekongen har taget alt, hvad der var af udødelighedspiller, og ikke efterladt så meget som en eneste lille en. Ja. Nu kommer den gyldne stjernes gud og prins lige frem. Og de beder begge kejseren om at fange abekongen hurtigst muligt og straffe ham hårdt. Kejseren giver ordre til at lade en hær på 100.000 himmelske soldater angribe blomster- og frugtbjerget og fange abekongen. Her er den himmelske kejsers fire store himmelske generaler. Du har stjålet både ferskner og vin og udødelighedspiller. Ja, det er forresten sandt nok. Og hvad så? Du kan da i det mindste bryde sammen og tilstå. Hvad snakker du om, dit store lodne brød?
selvom de fire store himmelske generaler er temmelig store, så er de alligevel ikke stærke nok til at overvinde abekongen. Så er det prins Lees tur til at prøve lykken. Han giver de 100.000 himmelske soldater ordre til at omringe blomster og frugtbjerget, og så sender han bud efter den treøjede gud Erlang, for at han kan komme og hjælpe lidt til. Det der er guden Erlangs fjollede hund. Og her kommer så guden Erlang med de tre øjne. Det tredje øje midt i hans pande har en særlig kraft, som gør, at han kan se igennem alting. Og det er vældig praktisk, hvis der er noget, man ikke kan finde. Erlang starter med at sende sin hund afsted for at ordne abekongen. Men det slipper den nu ikke så godt fra. Så må Erlang selv forsøge. Mens abekongen slås med Erlang og hans lejesvende, forsvarer de små aber blomster og frugtbjerget så godt de kan. Thank you.
Selvom kejserens soldater er meget opfindsomme, når det gælder krigslist, så er abekongen dem et nummer for snedig. Kejseren sidder imens og ser bekymret på, hvor dårligt det går for hans hær. Abekongen er ved at være godt træt af den kedelige krigsleje, så han prøver et nyt trick. Han forvandler sig til en lille fugl og håber, at de så omsider opgiver at finde ham. Men her er det, at Erlangs tredje øje er vældig nyttigt. Han kan nemlig se igennem abekongens forklædning, så han forvandler sig til en stor rovfugl. Den kan vel ikke have så svært ved at fange sådan en lille piphans. Abekongen prøver en ny forklædning. Og Erlang følger efter. Abekongen lader nu som om, han er et lille tempel. Men han har nogle problemer med at få sin hale anbragt. Den bliver ved med at smutte ud og lover afslørende. Indtil han finder på at forvandle den til templets flagstang. Erlang kan åbenbart slet ikke få øje på ham. Men så bruger han sit tredje øje.
Den mystiske gud er kommet for at få lov til at hjælpe Erlang. Han har nemlig et magisk våben, som han er sikker på, at selv abekongen ikke kan undslippe. Og det vil han bruge som en sidste udvej. Abekongen er nu omsider fanget og lagt i lænker. Men han er splintrende arg og beskylder kejseren for at have brugt ufine kneb. Og han vil i hvert fald ikke indrømme, at kejseren har vundet kampen. Nu er det ude med dig, abekat. Og du skal få din velfortjente straf. Bare fordi du og dine 100.000 soldater var nogle uduelige skvat, var du nødt til at bruge tarvlige knep for at fange mig. Ha! Det giver jeg ikke meget for. Ved disse ord bliver den himmelske kejser så rasende, at han giver ordre til, at abekongen skal slås ihjel øjeblikkeligt. Men det er nu lettere sagt end gjort. Slip ånderne løs, beordrer kejseren. Kejseren bliver helt nervøs over, at det er så svært at slå en abe ihjel. Men den mystiske gud siger, at han har en metode, som nok skal gøre det af med abekatten. Han får aben kastet ind i den ovn, hvor han laver udødelighedspillerne, og så skal abekongen brændes ihjel, tror han da. Hvordan har du det derinde, spørger den gamle, og abekongen svarer, at der er temmelig varmt. Du skal nok få det varmere endnu. Bare vent. Det kommer. Kom og læg på ilden. Hvordan er det nu? Spørger den gamle igen. Abekongen svarer, at der er ret køligt nu. Ja, der er faktisk helt behageligt. Det svar passer ikke den gamle, så han beordrer mere fyr på ilden.
Hvordan går det nu? Har du det stadig behageligt? Spørger den mystiske gud. Kurma! Jo! Nu tror han, at abekongen om sider er død, og giver ordre til, at ilden skal slukkes og ovnen åbnes. Hvad for noget, siger han forbavset. Det eneste, der er tilbage af aben, er to udødelighedspiller. Men han tager grundig fejl, den gamle. Det er ikke to udødelighedspiller, men abekongens øjne, der stråler som aldrig før. Ilden har slet ikke slået ham ihjel. Den har tværtimod gjort ham endnu stærkere, end han var. På vej ud af paladset slår abekongen hele den kejserlige hal fuldstændig til plukfisk. Hverken den himmelske prins Lige eller den mystiske gud med alle deres trolddomskunster kunne få abekatten til at makke ret. Han har vist, at han ikke lader sig undertrykke af nogen himmelsk kejsers tyranni. Og nu kan han i fred og ro vende tilbage til blomster og frugtbjerget og fortsætte med at drive sine abekattestreger, som det passer ham.